taler om droner i landbruget, taler man som oftest om tildelingskort og NDVI-analyser. I denne her video vil jeg gennemgå de forskellige begreber og fortælle om, hvordan man kan bruge droner i landbruget. Mit navn er Per Valentin Lund, og jeg kommer fra Scout Robotics. Der findes i dag en række forskellige satellitservices, som alle udbyder biomasseanalyser af afgrøder. NDVI-analyser med en drone er principielt det samme, blot med en række fordele. For det første, så kan dronen flyve, når det er skyet, og for det andet, så leverer analysen fra dronen en meget bedre opløsning, som oftest med en faktor 1000 til forskel. Men hvad er NDVI-analyser egentlig? NDVI-analyser måler tilbagestråling af lys fra afgrøden. For eksempel vil en plante, der har en god fotosyntese, være bedre til at reflektere infrarødt lys, der kan skade planten, og samtidig have en god refleksion af det grønne lys. Har planten en dårlig fotosyntese, vil dette forhold være omvendt. At aflæse en plantes fotosyntese viser med andre ord direkte, hvorledes den enkelte plante har det, uanset hvorledes afgrøden er blevet behandlet med kvælstof eller planteværn i løbet af vækstsæsonen. En droneoverflyvning af en mark på 40 hektar tager typisk i stedet mellem 40 og 45 minutter. Den efterfølgende analyse kan vi lave lokalt hos landmanden. Den tager typisk en time til at lande. Så det betyder reelt, at efter vi går i luften til landmanden har et tildelingskort, han kan sætte i hans sprøjtemaskine, han kan sprøjte efter, så vil der gå typisk 2 til 2,5 timer. NDVI-analyse vil ved hjælp af forskellige farver indikere, hvor afgrøden har en god fotosyntese, samt hvor der er en mindre god fotosyntese, som vist i dette eksempel. Her illustrerer farven grøn, at fotosyntesen er god, mens farven rød illustrerer en dårlig fotosyntese. NDVI-analysen blev efterfølgende konverteret til et tildelingskort, som senere skal bruges i sprøjtemaskinen. Her er det den høje opløsning fra dronen viser sit værd. En høj opløsning giver nemlig mulighed for at kunne frasortere kørespor og markskader. Denne mulighed har man ikke, når man bruger satellitdata, da opløsningen typisk her vil ligge på 10x10 op til 30x30 meter. Når man skal lave et tildelingskort, har man en række valg. Man kan for eksempel vælge at bruge Robin Hood-metoden, hvor man vælger at flytte kvælstof fra de områder i marken, hvor der allerede er en god fotosyntese, til områder med en mindre god fotosyntese. Denne metode giver os mulighed for at lægge kvælstof præcis der, hvor det kan gøre en forskel. Erfaringerne fra 2019 har blandt andet vist, at Robin Hood-metoden med stor succes kan producere en mere ensartet mark, som vist i dette eksempel. Derudover har vi også set, at man i visse eksempler kan spare helt op til 35% af planteværn ved enkelte sprøjtninger. Forsøg på majs i USA har vist, at man kunne øge indtjeningen med ca. 300-400 kroner per hektar. Denne forøgelse af indtjening er fordelt over besparelser på planteværn og kvælstof samt et højere høstebytte. 2020 og 2021 vil være årene, hvor dronerne begynder at gøre en forskel i landbruget. Vi skal til at arbejde smartere i stedet for hardere. Er der nysgerrig og vi vil mere, så er du velkommen til at gå ind og kigge på vores hjemmeside scoutrobotics.dk. Alternativt giv mig et kald på 30 200 127. Vi ses derude.